og her hos mig og få sat deres hår. Jeg har fyndtøret 15, inden dagen er forbi. Eller mistænkt for mig, ja, end en skyldig der går fri. Vi kender godt typen, vi har set ham alt for tit. Duknakke strejfer med indadvendte skridt. Dynejakken buner over vandmærket papir. Men prøv at dask ham ind af boldbad og se hvordan han sniger. Ingen mistænker en, der ligner en kender varme dø. Så heller en mistænkt for mig end en skyldig der går fri. Først kommer der en præmie ingen før har set, med papkasser, pikpak og andet happen good. Så tager de piller og får staldkramper ved stik med kniv måske. Kakelak på min kåb. Tænk sig, at den slags kan gå fri. Vender sig et billede af sæder i forfald. Værmen må bekæmpes som skæbhest og skild. Man kan enten være naiv eller på den sikre side. Men heller en mistænkt for mig end en skyldig. Godt vil ikke investere penge i hans traumatistbøl. Det bliver ordentligt. Det er sjældent, de tager billeder. Er også omkring de 60. Der bliver altid sagt cheese, når vi lige står ved kummerne og døjer med at pisse. Men de slår smut, når vi fixerer dem med myndig værdighed. Så heller en mistænkt for mig af end en skyldig, der går fri. Jeg er forarvet frisør nu på 32. år. De damer kommer her hos mig og får sat deres hår. Jeg har fyndtøret 15, i den dagen er forbi. Men heller en mistænkt for mig, ja. Skyldig, der går fri.